Derfor jeg var. Mor her. Mor her. Noget at spise. Au. Det var det, jeg tænkte. Ja. Vi skal af. Guten Tag. Så er du ikke tænkt om dig, nej? Oliver. Oliver! Dit ansigt. Simmer! Du har en lille... Helvede for mig. Hvorfor kunne det ikke? Og så præsenterer ligesom her. Nej, godt. Want to sing a song today. Jeg er altid bange. Lyn. Lidt mere frisk ud. Nej, det gør det. Altså, jeg tror. Så. Nej, de må have heldige. En lækker video. Hallo. Hvad hedder det? Der kan få dine pølser. Og de er For din leverpostej. Det dufter ikke så godt. Der var ulækkert for jer. Og smiley-puder. Og så ikke sådan en fjer i håret. Ej, jo. Ikke gå ind på. Skal jeg gøre? Jeg skal bare lige vide, hvor vi er. Ja, ja.
Og det er parfume. Det er faktisk godt. Og der er en... Så er vi på vej tilbage til teltet. Sådan der. Vi skal cykle! Hej alle sammen! Nu er vi på vej til Knækstrasse. Vi skal cykle rundt om Berlinermuren. Det hedder Berlinmuren. Men ja, vi skal cykle rundt om Berlinmuren. Det er muren. Berlinmuren. Ja, Berlinermuren. Berlinmuren, ikke Berlinermuren. Berlinmuren. Tak. Berlinermuren. Fuck. Best friend. Just like as you see, it's also those Hvis han stopper nu, så er jeg på det. Jeg skulle lige filme. Kør! Nå. The other side is West Berlin. Du kigger ikke engang. Ikke? Tror jeg nok. He wasn't off the and once again. Ikke så. Jeg skal filme ham. Hej. Vi skal være stort der. Det er jo... Hvor fanden er på foto? Ja. Fortæl, hvad vi laver. Vi er inde i en Apple-butik. Rigtig stor. Vi har taget et billede. Vi er ude at shoppe. Det er ligesom ringdyr. Vi har taget nogle forskellige shoppingsteder. Vi leder efter en Louis Vuitton. Og hvad mere? Chanel. Ej, prøv lige at Så er en Tesla-butik. Den er mega fed. Den åbner opad, så sagt jeg skal have en bil, der åbner opad i verden. Oh my god. Sådan en iPad-skærm. Nu har vi fået en BMW. Helt vildt. Vi skal ind og sige hej til alle BMW'erne. Det bliver vildt. Ej, prøv lige at se logoet. BMW. Ej, prøv at se dem. Ej, hvor er de flotte. Det her, det er min nye bil. Den er blå. Og den er faktisk ret flot. Blå. BMW at gøre. Den der, den er også fed. Hvor er de andre? Den er der på skudt i. Du har hvad? Der er på skudt i den. Du skudt i den? Den er med en film. Fuck, hvor nice. Ej, det bliver jeg nødt til at have et billede af. Okay, ej, fortæl det. Vi har fundet den her bil, som vi kan se, der er skudt på at være med i en film. Den film, den kører faktisk om baggrund. Så lige zoomer ind. Men wow, den er fed. Cool. Nu så jeg lige, at så lidt billede på Snap, den er med i en film. Vi har løst tanken! Vi går ind i den sygeste Louis Vuitton-butik. Og det er jo... Det er... Right? When the red point is on, it's working. Yeah. Der skal vi op fjernsyntårnet, så vi skal simpelthen en midtbyen i dag. Jeg ved faktisk ikke, om vi skal spise derude, tror jeg, vi skal. Men vi
italiensk restaurant. Så vi har en masse tid i dag, og det var sidste dag, så vi skal bare nyde det. Okay. Vi er på vej ind lidt på nogle fjernsynstårn. Så er vi inde i tv-tårn. Er flot. Så er lige en bar. Vi må godt nok ikke drikke. Jo, lad os tage en drik. Det er brændt i ørerne. Ja. Hvad sagde du? Hvidløg i?